Jeg ved ikke lige, hvordan man starter sådan en video her. Hej med jer, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg Tim Blomsten med. Fordi det her, det bliver en meget anderledes video, end hvad der plejer at komme ud. Det er ikke en vlog, og det er ikke en challenge. Det er nok den ærligste video, jeg nogensinde har postet. Og mest private video, faktisk. I går, der havde vi årsdag. 4 år. Men vi har også årsdag for noget andet. Det er, fordi vi har prøvet nu i et år. Og få en baby. Vi lavede den aftale for lang tid siden, at hvis vi en dag skulle blive gravid, det skulle være en overraskelse for mig. Altså, at jeg ikke skulle vide noget som helst om det, før sådan, upti, nu er det her. At jeg ville ikke vide, at hvis vi gik i gang med at prøve. Nej, altså, jeg skulle ikke sige, når jeg stoppede på min minipille, men at når jeg følte, at vi begge var klar, så skulle jeg bare gøre det, ikke? Det er nøjagtigt. 7 måneder på det tidspunkt. Vi har prøvet 7 måneder, åbenbart. Det vidste jeg jo ikke. Jeg fortæller du mig så, at vi har prøvet, og så siger jeg, nå, det var da spøjst, at der så ikke skete noget. Om jeg ikke skulle gå til lægen og få et tjek, om der kunne være noget galt, eller om alt var, som det skulle være, fordi der er jo ikke noget galt med dig. Det vidste vi allerede i forvejen. Det havde jeg fået tjekket for nogle år tilbage tilfældigvis, fordi jeg var til noget gynækolog. Så spurgte de, om de skulle tjekke, og så var jeg sådan, ja, det kan det godt. Og det er også lidt tidligt egentlig at gå til lægen og spørge for, altså efter en prøve. Det er vi så nu ret glade for, at... Ja, vi gjorde. Ja. Fordi der var noget galt. Jeg er ekstremt dårlig sædkvalitet. Hvilket man jo ikke regner med, hvad man har. Og man tror det sådan virkelig, sådan, at det ikke er særlig mange, der har det. Hvad vi i hvert fald har lært igennem hele den her proces til videre, det er, at der er rigtig mange unge mænd, der har dårlig sædkvalitet. Hver femte unge mand, eller hver femte mand i Danmark har dårlig sædkvalitet. Så vi simpelthen startede i fertilitet. Og det er en mærkelig proces. Og det var egentlig ikke meningen, at I skulle vide noget nu. Meningen var først, at den her video den skulle ud, når det var, at vi en dag var blevet gravide. Ja, og havde afsløret det, og så kunne den her video komme ud bagefter. Men så var vi i sidste uge ind til en samtale, og fik at vide, at der går afsindig lang tid, før man overhovedet kommer i gang. Og det er en mega lang proces, og jeg har faktisk prøvet at filme noget af det fra start, så I kan lige få nogle klip at se her. Jeg har ikke smilet særlig meget i dag. Tværtimod, som I nok lige kunne fornemme at se, så har jeg været afsindig ked af det. I dag der er det 4 uger siden, at Thomas og jeg vi fik at vide, at vi skal starte i fertilitetsbehandling. Vi har nemlig prøvet nu i 9,5 måneder på at blive gravide. Det er jo som sådan faktisk ikke lang tid. Dog så valgte Thomas at tage op og få afleveret en prøve. Vi fandt desværre ud af, at alt ikke helt er, som det skal være. Og det vil sige, at vi får meget svært ved selv at kunne få et barn. De første 14 dage var virkelig hårde, og vi var meget kede af det. Og sådan, hvad fanden skulle der så ske og alt det her. Og det har været virkelig forvirrende at frem og tilbage til læger og ja, blodprøver og alt muligt mærkeligt. Sygehuset for at aflevere de her prøver og alle sådan nogle ting. Men nu er vi endelig blevet viderestillet til en fertilitetsklinik, og vi venter på, at vi skal til den første officielle sådan opstartssamtale den 27. april. Det vil sige, at der er 3 måneder til, at vi skal til den samtale. Og derefter så er der altså cirka 5 måneders ventetid på, at man kan få foretaget den første inseminering, som er det, vi højst sandsynligt skal. Så derfor er vi nu officielt i fertilitetsbehandling. Men i går der skete der bare lige noget, som sådan knækkede mig fuldstændig, og det er mega forfærdeligt faktisk, og det er mega træls, at der ikke skal særlig meget til, men man er virkelig følsom. Man føler, at man får frarøvet noget af det, man ønsker allermest på en eller anden måde. Og det var vitterligt sådan en basic ting som i, at jeg fik at vide, at min veninde var blevet gravid. Og jeg er jo mega glad på deres vejen. Altså helt vildt glad på deres vejen. For jeg følte ærligt talt også, at jeg blev sparket lige i maven. Jeg har aldrig prøvet en følelse lignende, må jeg være ærlig indrømme. Jeg følte faktisk, at det var værre, end da vi fik at vide det først med fertilitetsbehandling, fordi det føltes ikke så realistisk. Men nu her, i går og i dag, er jeg virkelig følt, at jeg, den bedste måde, jeg måske kan beskrive følelsen på, er på en eller anden måde lidt sådan kærestesorger, måske. Jeg føler både, at jeg har en stor fed knude i maven, men at jeg er helt tom indeni på samme tid. Og jeg føler ikke, at der er nok, der snakker om det. Altså, jeg føler virkelig ikke, at der er nogen, der snakker om det. Ja. 3,5 måneder senere, så er vi på vej til
den der fertilitetssamtale. Vildt nok, de her sidste 3,5 måneder er gået virkelig hurtigt faktisk, selvom det troede jeg ikke, at de ville gøre. Så nu er vi meget spændte på at høre, hvad de har at sige, og hvor meget vi får at vide i dag. Jeg håber, at vi får et sådan lidt mere konkret svar på, sådan, hvornår vi går i gang med fertiliteten. Så vi håber på det bedste, ikke mus? Efter de 3,5 måneder, som vi skulle vente på den opfølgende samtale, så var vi jo så til den samtale, og der var jeg ikke i stand til at filme noget den dag i hvert fald, fordi der var jeg sur. Jeg var meget gnaven, og der var ikke nogen, der skulle snakke til mig, eller røre ved mig, eller prøve at gøre mig bedre humør, fordi det blev jeg ikke. Nej, vi fik dårlige nyheder. Eller, jeg ved ikke, om man skal kalde dem dårlige. Vi fik i hvert fald at vide til samtalen, at vi skulle ikke regne med, at vi ville blive gravide naturligt. Så, altså sandsynligheden for den er nærmest lige med 0. Så det er med fertilitetsbehandling. Og vi er nede i så dårlige, eller jeg er nede i så dårlige tal. At jeg må gerne sige det. Vi er så nede i så dårlige tal. Kan du huske, hvad det hed? Der er 3 former for fertilitet, så vi har fået at vide. Og fordi tallene ligger helt nede i den laveste ende, så skal vi have det, der hedder en ICSI-inseminering. ICSI? ICSI. Og det vil sige, at man tager mine æg ud, og så tager man Thomas' prøve, og så finder man de gode svømmere, hvis der er nogle gode svømmere i den klat. Og så sætter man dem ind i ægget, og så inseminerer man. Og det var sådan fint nok at få alt det at vide, fordi muligheden er der. Fra noget tid før hele den her samtale, der har vi fået en besked om, at der måske vil gå 3-6 måneder fra, vi skulle have den her samtale. Til første inseminering. Ja, lige nøjagtigt. Det sagde hende her så til samtalen, at det skulle vi i hvert fald ikke regne med, at der går nok 8-9 måneder, før vi overhovedet kommer til Køge Fertilitet. Ja, før vi bliver indkaldt til Køge Fertilitet, hvad man nu skal kalde det. Hvor efterfølgende så, at der nok går et eller andet sted mellem 3-5 måneder, før vi så er gravide. Ja, eller før vi kan få første inseminering, ikke? Ja. Ja, så det er rimelig tof at få at vide, at der går så lang tid. Nu har vi officielt prøvet et år, og vi er glade for, at vi gik altså før til lægen, end hvad man egentlig burde. For normalt vil de sætte et kig på en, før der er gået et år. Men det gjorde Thomas' læge, og det er vi jo glade for, fordi så er vi jo kommet hurtigere i gang, end hvad vi ellers ville have været. Ikke? Fordi hvis I først ville have kigget på os i går, så ville vi jo nok først skulle til den her samtale til september. En ting, der har været svært for Thomas, det er, at han har jo ikke måttet drikke alkohol. Eller må ikke drikke alkohol. Det er rigtigt, ja. Ja. Det er sådan lige en ting, der hører med til det her. Det er, at når manden er problemer og dårlig selvkvalitet, så får man sådan nogle rigtig irriterende svar fra sin læge, hvordan man skal leve sit liv lige pludselig. Og man skal leve rigtig sundt, hvis man prøver at forbedre sin selvkvalitet. Vi er ude i sådan en situation, hvor at, altså, i min klat sæd, der kan der... I min prøve, ja, hvad man nu vil kalde det. Der er i hvert fald ingen svømmer nogle gange, og nogle gange kan der måske være en million eller to. Og det lyder meget. Det er lige med 0 nærmest. Det fik vi pænt at vide. Ja. Jeg lød meget glad, ja, da vi pludselig fik at vide, at der var 2 millioner aktive sædceller i en klat. Så sagde jeg, nå? Og så sagde hun, det er ikke godt, du må ikke blive glad. Så sådan, det er virkelig ikke mange. Nej. Spis sundt, spis grønt, dyrk mere motion. Her de første par måneder, der har jeg droppet alkoholen fuldkommen. Nu har vi fået sådan en uddybende forklaring på, hvordan det fungerer med alkohol. Jeg må gerne drikke en genstand til 2 om ugen, sådan noget, en dejlig fredagsøl eller nyde et glas rødvin til mad, det må jeg gerne. Jeg må ikke tage i byen og drikke mig ned, fordi så ligger ens sæd åbenbart og bobler rundt i alle de her dejlige sager. Altså alkohol? Ja, i helt op til 72 døgn. Det lyder helt urealistisk. Jeg ved ikke, hvordan sådan biologisk det fungerer. Nu har jeg været alkoholfri i, det lyder helt mærkeligt. I hvad? 4 måneder. Mm. Og hvis man ligger ud og tager en enkelt bytur, og hvor jeg vågner op med hovedpine dagen efter, så er jeg 3 måneder bagud igen. Det er alkohol, den er på hylden, hvis I får det her problem. Også på grund af, at lægen siger, at hvis det så er, at jeg fortsætter med, at det ligger ned omkring 0 livlige, så vil de gerne lave en biopsi af mine testikler. Det vil jeg helst gerne undgå, fordi det lyder virkelig ikke rart. Man føler, det sådan noget, der kun sker for naboen-agtigt, og det er noget, der sker for en selv. Og så tror jeg, at det jeg gerne vil, eller det vi gerne vil med den her video, det er sådan, hvis der er andre, der sidder derude, så er I ikke alene. Der er mange mænd, som har det her problem, og det bliver kun et større og større problem, så... Det hjælper i hvert fald også en del at få at vide, at, sådan, at der er så mange. Altså det er ligesom om, at efter at vi begynder at sige det til de nærmeste venner og familie, altså pludselig hører man om altså, de ene, der har problemer, og nogle andre, der har problemer, tredje, fjerde, femte par og sådan noget.
Og det var selvfølgelig er det ikke sjovt for nogen, men det var rart at få vide, at man ikke er alene om det. Ikke? Mm, og desværre har så været i hvert fald for mig at lægge fokus på noget andet og have fokus et andet sted, fordi jeg følte bare, at vi var så klar, eller er så klar. Og så er jeg bare den vildeste planlægger, og man kan ikke planlægge børn. Absolut ikke. Lød ved at være klar til at blive storebror. Men humøret går sådan lidt op og ned. Så nogle dage, så tænker man slet ikke over det overhovedet. Og så andre dage, når man så... Ja, så nogle gange, så skal der små ting til at påvirke en. Ja. Jeg har været ved at hyle hjemme og fik så hylet, når vi har fået det andre, der er blevet gravid og sådan noget. Og det er jo ikke, fordi vi vil nogen noget ondt. Det er bare pisse over det, når man selv ønsker det så meget. Det er det, jeg prøver at sige til dig i hvert fald. Det er ude af vores hænder, og vi må bare se tiden af. Det er jeg rigtig god til at gøre. Det er jeg ikke. Nej. Men det er fordi, da jeg blev født, og da jeg skulle laves, der glemte ham der op for oven og putte tålmodighed ned i min blanding. Så det har jeg ikke. Jeg troede faktisk, jeg ville hygge i den her video, men det gør jeg slet ikke. Jeg er stolt. Ja. Men det er okay at hygge, så hvis I gerne vil hygge, må I gerne hygge. Det tror jeg var alt for den her video. Så opdaterer vi igen på et eller andet tidspunkt om 9-10 måneder, når der sker noget nyt. Der går lang tid. Ja. Ja. Hvis der sidder nogen derude i samme situation, som har behov for at snakke med nogen eller skrive med nogen, så se endelig til, fordi vi synes også kun, det er rart at snakke med andre omkring det. Mm. Fordi vi har så mange tæt på, som kender til situationen, eller sådan er i samme situation. Men hvis I har set helt hertil, så synes jeg, at I skal have med at skrive good luck i kommentarfeltet. Og det er ikke den bedste her. Like endelig denne video, hvis I kunne lide den. Det føler jeg mærkeligt at sige til sådan en her slags video. Tusind tak, fordi I har set med, og så ses vi bare i min næste video. Hello.